Nielsen, tak for din mail. Du skriver, at du har en ung hvalp på 8 måneder, som prutter rigtig meget, og han har gjort det i et stykke tid, og du spørger, hvad der kan være årsagen til det. Sådan samlet, så er der typisk to årsager til ekstra gas eller ekstra luft i tarmsystemet. Den ene er noget, hunden simpelthen sluger for meget luft, og den anden er gasformende bakterier, altså forskellige overvækst af bakterier, som omdanner bestemte foderstoffer, bestemte molekyler til blandt andet CO2 og metangas. Det mest almindelige er dog, at hunden sluger for meget luft. Og det er jo sådan svært at sådan rigtig undgå, men nogle hunde de holder op med det, jo, når de bliver ældre, og de sådan får mere fredsommelig måde både at drikke og spise på. Men det kan hjælpe for eksempel at løfte skålen lidt, så den ikke står på gulvet eller kommer op og stå i et stativ, sådan at vinklen bliver anderledes i halsen. Du kan også vælge at hælde vand op af mindre portioner, så den ikke sådan kan sluge alt for meget på en gang. Så er der så gasformende bakterier, som enten kan være sådan en overvækst af nogle sygdomsfremkaldende bakterier, og det er jo sådan en forskellige typer af tarminfektioner, som kan undersøges og behandles. Når det har stået på i længere tid, så er sandsynligheden for det nok mindre, men der findes mere kroniske infektioner, der kan give den slags problemer. Udover det, så har fodret altså rigtig meget at sige, og det er, der er nogle typer af foder, som i kombination med en bestemt hund, giver sådan en overvækst af de her bakterier, der omdanner det til gas, så du kan eventuelt prøve at fodre med noget andet. Og endelig så er der så nogle racer, som har større tendens til den slags, og har også større tendens til at sluge luft, når de spiser og de drikker. Og den racen kan man jo selvfølgelig ikke lave om på, men man kan jo så eventuelt prøve at hjælpe dem undervejs. Håber, det svarede på de spørgsmål, ellers er du velkommen til at stille flere i kommentarfeltet her under videoen.